Jeg vil lige vise, hvordan man kommer det her lækre Cicero håndklæde på en hund. Vi bruger vores demo-model, for så er det nemmere at vise, hvordan at håndklædet det sættes på. Man starter lige med at lyne op for lynlåsen her i kraven, for ellers kan det være umuligt at få hen over hundens hoved, og det vil den ikke synes er rart. Så der er en lynlås lige her. Man trækker det hen over hundens hoved. Og det kan godt se lidt voldsomt ud, da det her den har et lidt stort hoved til det håndklæde her. Og i normale tilfælde, der vil man lige lynlåsen. Det kan vi af gode grunde ikke, fordi den har et stort hoved, den her hund. Tag bryststykket ind imellem forbenene. Og så spænder man den ellers rundt om kroppen. Og det er et meget nemt klikspænd, der sidder her. Sådan. Hvis at din hund løber rundt med den her, så er det en rigtig god idé at bruge de her bagbensstropper, der sidder her, som er regulerbare alt efter din hunds størrelse. Men dem kommer du simpelthen lige på her. Og nu sidder det jo allerede perfekt på hunden her. Og det gør man selvfølgelig også på det andet bagben. Nu kan hunden løbe rundt med det her, eller den kan lægge sig hen i sin kurv og tørre efter en våd tur ude i regnen, eller hvis den har været i bad. Det suger fantastisk godt. Så efter 20 minutter, der er din hund næsten tør.